En dorsal armskinne immobiliserer håndleddet og giver smertelindring og ro til opheling. Skinnen anlægges med dorsal fleksion 20-30 grader. Bandagen anlægges her på en patient, der er faldet og har fået en distal radiusfraktur. Her er materialerne, der anvendes. Klip en 15 cm bred X-Lite skinne i dobbelt lag. Opvarm skinnen ved 70 grader i mindst 1 minut. Strømpe 7,5 cm klippes med hul til tommelfingeren og lægges over arm og fingre. Skum lægges over knoglefremspring og over første fingers rodled. Polstervat 10 cm lægges i dobbelt lag over hånd og arm, dog kun enkelt lag i håndfladen. Strømpen opklippes langs anden finger. Den foldes tilbage over polsteret, så alle knor er helt synlige. Skinnen tages op af karret. Den skal presses rigtig godt sammen, så den bliver både tynd, stabil og glat. Den klippes til, så første fingers rodled er frilagt. Den varmes op på ny og lægges på armen. Den lægges 2 cm under knorene. Den afsluttes 5 cm fra albuebøjningen. Den formes og glattes på armen med en let hånd. Bandageringsstilling opnås ved hjælp af en håndrulle. Skinnen kan tilrettes med fyndtør og sav. Universalbind 8 cm lægges uden stramhed på en flad hånd. Start med anlæggelse over håndleddet og lav et højt opklip til tommelfingeren. Anlæg elastikforbindingen i 2 lag og ikke mere. For mange lag elastikforbinding giver for stram en bandage. Håndens bøjefure skal være synlig, og første finger skal kunne bevæges frit. Netbandage størrelse 6 eller 7 pålægges med stort hul til første finger. Et farvet elastikbind kan anvendes i stedet for universalbind. Pas på, at forbindingen ikke lægges for stramt. Alle fingre skal kunne bevæges frit, og tommelfingeren skal både kunne strækkes og føres mod lillefingeren. Inden patienten går hjem, udleverer skriftlig patientinformation, en pose til bad og overvej, om patienten skal have ekstra hjælp til håndøvelser i ergoterapien. Patienten skal lave øvelserne og bruge armen som normalt til små, lette gøremål, men må ikke løfte tunge ting over 1 kilo. Bandagen må hverken stramme eller blive løs. Patienten skal kontakte os, hvis der er smertefuld hævelse, prikken i fingre eller smerter under bandagen. Patienten skal også kontakte os, hvis det ikke er muligt at lave øvelserne.